dag, der skal vi lege en lille leg. Det kan vi ikke gøre herinde, så jeg synes, vi skal gå udenfor. Kom. Dåsegemme kan man nemlig ikke lege indendørs. Der bliver man nødt til at være udenfor. Lad os komme i gang. Dåseskjul, eller dåsegemme, som det også bliver kaldt, det er en form for gemmeleg. Og det allerførste, man skal være sikker på, man har, det er en dåse. Der findes mange forskellige dåser, men i dag, der skal vi altså bruge en af dem af metal. Så skal man bruge nogle mennesker, eller nogle kammerater, eller nogle venner, som også gerne vil lege dåsegemme, eller dåseskjul. Ja, og jeg er bare heldig. Jeg har nemlig 4 venner, der gerne vil lege dåseskjul med mig. Ja, og noget af det første, man skal have i en gemmeleg, det er en fanger. Og i det tilfælde her, så er det mig, der er fangeren. Jeg stiller dåsen på jorden, og så skal jeg tælle til 10. Der er også nogen, der vælger at tælle til 100. Der er nogle meget vigtige ting, man skal huske på, når man leger dåsegemme. Når man bliver fanget, så bliver man fanget i dåsen. Når at fangeren har fanget alle sammen, så er der album. Men når folk de gemmer sig, så kan de løbe hen til dåsen og befri de andre. Det gør man ved at løbe hen til dåsen og sparke til den og råbe, alle befriet! Og så betyder det, at alle på ny kan gemme sig. Når man snakker om dåsegemme, så findes der gode og dårlige gemmesteder. Det her, det er et godt gemmested. Det her, det er et dårligt gemmested. Lad os komme i gang. 1, 2, 3, 90, 100! Nu kommer jeg! Frederik og Peter i dåsen! Fucking lort! Nå. Jeg kan sgu ikke finde jer! Dåsemamma! Fucking dåsemamma! Okay da. Okay da. Nu mangler jeg kun én. Jeg mangler kun én. Så er bunden. Jeg mangler kun én. Okay. Jeg mangler kun én, jo. Der ligger min pung. Nej! For helvede. Jeg mangler kun én, jo. Det er kraftigt med noget pisse, altså. Jeg mangler kun én, jo. Ja, og nu er reglerne sådan, at ham, som befriede alle menneskerne i dåsen, han må bestemme, hvem der skal være den nye fanger. Ja, og det var så dåsegemme for denne gang. Jeg håber, I nytte det lige så meget, som jeg har. Dåsegemme, det kan vare alt for et kvarter, og så op til 3 timer. Ja, jeg kan huske en gang, der har jeg faktisk leget det en hel weekend i streg. Det var bare den bedste weekend nogensinde.